så til noget, man roligt kan kalde for den nøgne sandhed, nemlig udstillingen Bodyworks med både konserverede og flåede menneskekroppe. Udstillingen er nu i Danmark, og vi var med, da en fan mødte bagmanden. So pleased to meet you. En dansk forfatterinde hilser på en tysk plastinator. Han udstiller ægte lig. You can look on the lung, the liver. Konserverede menneskekroppe. And this one is for real, isn't it? Og hun skrev om det i sin seneste krimi. Jeg synes, han er helt vildt fascinerende. I dag mødes de for første gang. Telefonkabel. Is this his real friend? Yes, yes, yes. Günther von Hagen opfandt plastination for mere end 30 år siden. Is that very stable? 30 millioner mennesker har set udstillingen og ladet sig forarve og fascinere. It's fascinating. Over den gravide kvinde i 8. måned. Admiralen og seneste skud. To mennesker. Et samleje. Jeg har jo ikke set så mange tissemænd på et sted før, som jeg har set her. Det skal godt nok have blevet. Men jeg synes meget, det der med at komme ind, altså simpelthen, at man åbner en krop og kigger ind og siger, prøv lige at høre, det her, det er, hvad vi har. Det er, hvad der er at gøre godt med. Ret vildt. This one, which is one body taken apart. Alle von Hagens lig er testamenteret til ham og udstillingen her. In the middle is his organs. Ej, og for nylig meddelte den 65-årige plastinator, at han lider af Parkinsons syge og har 7 år tilbage at leve i. Så når tiden kommer, skal også han plastineres og udstilles. En full muscles in a greeting pose like this. Nice. See you. Come in. See my exhibition here. Günther von Hagen har plastineret omkring 300 lig. Og for dem, der har lyst, så åbner Bodyworlds tirsdag på Experimentarium i Hellerup, nord for København.